Der er indgået en aftale, der går ud på, at der skal skabes 8.000-10.000 flere praktikpladser inden for den nærmeste fremtid, så vi kan afhjælpe den mangel på arbejdskraft, vi forudser. Man siger, at dem, der hele tiden har uddannet og er gode til at uddanne elever og uddanner mange elever, de skal belønnes, og dem, der ikke har bidraget, ikke har været gode til at uddanne elever, de skal nu til at betale, sådan så man kan belønne dem, der gør det rigtig godt. Inden for vores branche oplever nogle virksomheder, at de ikke altid kan få de elever, de gerne vil have. Det skal de ikke straffes for. Men i virksomhederne skal man være meget opmærksom på, at man skal dokumentere, at man har slået stillinger op. Og det skal man gøre på det websted, der hedder praktikpladsen.dk. Det er også derinde, eleverne slår deres CV'er op. Så det skal man kunne dokumentere, at man har søgt efter en elev derinde. Hvis man ikke kan få en elev på praktikpladsen.dk, eller hvis skolen ikke kan hjælpe med at få en elev, så kan man søge om fritagelse. Og det er noget, som ikke kommer til at betyde, at virksomheden skal dokumentere en frygtelig masse. De nye regler træder i kraft allerede fra 2017. I 2017 vil man kunne optjene bonus, hvis man har flere elever, tager flere elever ind, end man gjorde i 2014 til 2016. Hvis man ikke har ret mange elever, eller for få elever i forhold til det mål, der er sat, så vil det først komme til at tælle fra 2018. Virksomhederne skal ikke indberette en hel masse. De her tal, der skal bruges, det er nogen, der vil blive beregnet i arbejdsmarkedsuddannelsesbidrag. Som virksomhed skal man begynde at se på, hvor mange elever man har per faglært, der er ansat i virksomheden. Og der er sådan en tommelfingerregel, vi arbejder med indtil videre, der hedder, at hvis der er 100 faglærte i en virksomhed, så er der en forventning om, at man skal have 3 elever. I vores branche er der ikke mange virksomheder med 100 faglærte, og det betyder, at man så procentuelt går ind og regner ud, hvor mange elever bør der være i den her virksomhed.